Og mine damer og herrer, nu skal vi have delt aftens næst sidste pris ud. Og det er nok den allervigtigste pris af dem alle. Det er nemlig The Voice-prisen. Det er jeres hyldest til en dansk artist, som har gjort det rigtig godt. Skal vi se, hvem de nominerede er? Kommer her. De nominerede i kategorien The Voice-prisen er Burhan G, Kato, Christoffer, Clemens, Svendstrup og Vendelborg. Er I klar til at høre det? Det er Christoffer! Det er så sindssygt, det her! Prøv her. Jeg har Danmarks allerbedste fucking fans. Jeg elsker jer! Tusind tak skal I have. Jeg elsker jer.